Hej allesammen, og velkommen til den her livestream-challenge. Men det er fordi, jeg har 99 wins lige nu. Og jeg er i et game, som jeg tænker, jeg måske godt kan vinde. Og derfor så tænker jeg, så nu livestreamer jeg. Men det er jo ikke sikkert, at jeg vinder. Men nu ser vi, om jeg vinder i det her, på den her livestream her. Så kan I bare ikke se, at jeg har været på. Drop. Man, that's my 100 win. With the new win this, it's my 100 win. That's the surprise of the fans when I bought it. I thought you were feminist before. Jeg ligger heavy shotgun her. I hvilken farve? Nej, det ligger på. Oh nice, lagshot. Okay, men. Rift. Rift. Jeg tager rift. Mikkel, stow it. Mikkel, grabler noget der. Jamen, jeg kan ikke bære den, så. Kom. Jeg kom så godt. Mikkel, godt nu. Now, do it. Mikkel, got it. Nice. And out. Go. Oh no. Please land fast. And the thing comes, we actually shoot. Please help me. Help me, please. Oh, Megan, oh, nice. Help me. Megan, over. Megan, kom ned og rest. Jeg har ikke liv. Please. Miles. Han kommer! Nice. Han er derude! Nå. Nice. Please help me. Help me. We can't don't. We wait you and we help you out. I got versus one, we are versus one. I have a mech kit and 2 minis for you. Here. A mech kit. I have the Yabika! Oh my! Nice, that's my 100 win. Oh my! Yeah, carry a 6% job. And you carry this. Yeah, nice. Don't mean who not to win! Logget ud. Check. 3 solos. 29 duos, det giver 32. 32 plus 68, det giver 100. Jeg kom ready igen. Nej, playground. Playground. Det var lidt grineren. Og jeg carried jer. Der hvor I blev knocket, hvor kæft jeg flækkede. Men one shot er også den sidste, men du er ikke sådan. Du var fuld carried lige der. Nej, fordi jeg knockede en alt muligt. Så det var ikke så meget. Knocket en? Nej, jeg nok 2, undskyld. Nej, du gjorde det. Jo, nok jeg er rimelig sikker på, at jeg nok 2. Nej, du sagde i hvert fald ikke, at jeg nok 2. Du nokkede kun 1. Fordi ellers kan jeg ikke have 4 kills. Jo, fordi han blev healed op igen nu.
Ja, ja, men så er det jo ikke, så er det jo lige meget. Nej, fint, ja, når hvis du nokker en, du nokker en, når han bliver en op igen. Vil du ikke skrive team? Hvis du nokker en, når han bliver en op igen, så kan det godt, så kan det godt ske. Og så tog han en shield. Så tog han en shield. Så det hjælper ikke noget. Så jeg carrier en lille smule der. Især da I var nokket, helt nokket. Der var det fuld carry. Men der ramte jeg fandme også bare min dual shotguns. Det blev også nødt til at gå. Jeg havde 4 på Peter Wilson. Fuck, jeg gad godt at håbe, at de var døde. Ikke på den måde, men altså, så kunne de se jo lige min clutch. Jeg er lidt kom til loot. Ja. Til det våben, hvor man jo heller ikke til skud. Hvordan kan du damage mig? Jeg rammer dig flere gange. Jeg rammer altså ikke. Jeg har 50 HP. Jeg har brug for et medkit. Hey, jo, jeg har et kæmpe for jer. Jeg har et chok, og jeg har 6 kæmpe. Rusher du mig nu? Livestreamer du stadigvæk? Han simproderer. Jeg er grab. Hvad skal ske nu? Hvad sagde du? Hvad skal ske nu? Blev du ramt? Ja. Hvor Uzi? Oh.
selv noget. Så må man ikke tage en anden slut. Du siger det. Jeg tager bare ikke, jeg tager ikke noget af det. Er vi klar? Hvor er du henne, hvis jeg ser, hvor jeg er? Jeg er... Jeg ved ikke lige hvor, det er i hvert fald... lige bag klok. Okay, jeg er ved toppen. Jeg kommer over og møder. Jeg ser, at bygge ser mig bygge. Hvad? Hvor er du henne? Kan du se? Ja. Hvilken sniper har du? Klam! Og bare skyde mig ned. Kan du til at skyde dig ned? Ja, du skyde mig ned, jeg er død. Så må man ikke tage en slut, hvis man bakker sådan der. Nej, men du har ikke mening. Nej, men du må stadig ikke tage en loot, fordi jeg faldt ned, fordi du skyder mig ned. Der ligger noget loot her. Jeg bruger for min blue tech, hvis lige jeg skal finde den til. Hvad er der i den stod? Jeg så den faldt ned. Min grapple ligger der.
Jeg har set den, jeg har set den. Jeg skal fordi jeg ikke det skal fordi jeg stadig med flot. Men synes du, jeg er blevet god til at... Ja. Nej, ikke Bilford. Skal jeg try hard? Kæft, okay, man. Vi er klar. Nej, nu er vi. Ikke lige mig med det der. Jeg var faktisk ikke meningen, at jeg skulle skyde ned. Må jeg ramme dig? Åh. Vil du tage noget af det? Jeg skal have et eller andet, jeg kan sådan sætte på tænder. Prøv at se, men ikke kan du se, hvor der er det. Og så når den kommer, og prøv at se, når den kommer tæt på, hopper du. Og så sætter fall damage den af. Det er så cool. Og så hop ud. Og så sæt den. Sæt! Det er sygt godt, ikke? Så fandt vi også lige ud af noget nyt, hov.